Jeg tager sgu også noget stramt om hende. Rejs dig op og kom herhen og hjælp mig med den kjole. Men jeg fik den jo hurtigt pillet af dig. Tid nu stille, og så kom her. Jeg skal se, hvordan den falder. Åh, ja. Jo, det går. Kom så. Stik så i. Stik i. Nu højre fløj. Nej, ja, nu stik jo forkert. Kom nu. Begge to, sådan. Ja, sådan, ja. Ja. Det sagde du sgu ikke dengang. Nå, hvad sagde jeg da? Åh, hvad sagde du ikke? Kan du huske, Sofie? Kan du dy det, kan du? Ja. Hvad med længden her? Man går jo og vader i den her. Ja, den skal jo draperes. Jeg skal draperes, ja. Lad mig se. Giv mig lige sløret. Ja. Vend dig om. Jeg har drengt det hele så. Lad mig så se. Ej, ja. Ja, nu skal der jo bare sådan lidt mørkt og sådan. Vent lidt. Jeg må lige have en nål her. Au, for helvede, Sofie. Du rører jo helt ind i cremebollen. Du må sgu da passe på. Det er Jørgen. Er det dig, Jørgen? Ja. Ja, du kan ikke komme ind. Sofie har ingen tøj på. Jeg går også op og lægger mig nu. Vi skal jo i gang klokken 5 i morgen. Godnat med jer. Ja.